institutioner igen, de unge. Thank you.
Ja, vi er stadigvæk 7-6. Vi ligger med Mia, vi spiller 7-6. Vi ligger lige med Mia på playmaker, så har vi Lois på venstre bak, vi har Diona på højre bak. Er med på det? Mia løber her ned og dækker, Lois løber her ned og dækker. Det vil sige, at vi har Diona ude på forsvarsdelen. Og så har vi Ajaka her. Det er sådan, det ser ud lige nu. Stadigvæk 7-6. Kom, det er det første. Jeg skal... Det er ikke godt nok. Vi kan ikke have det. Kom nu i gang. Så er det bare med at tage de gode vurderinger heroverfra. Hvis det der rundgangsspil, det bliver udtimet, så bare spil det uden rundgang. Og så kom ind, for der er så meget plads på nogle bakse i udsiden. Prøv det her. Vi skal steppe op på det der forsvarsspil nu. Især på de ydersider. Tag noget højde for helvede. Vi kan ikke få det. Hvis du...
To angrep igjen. To A. Mot Guro. Trøkk inn I den situasjonen. Se hva det for nå står det med hun andre, hun nummer tre linjespilleren. Du blir... Ja, og hun... Ja. Og hun, der kommer det til å sprekke. Hvis du har stor fart inn der nå, sørger vi for å sette opp Guro. Trekk dere litt unna hvis du løfter I starten. Ordentlig forsvar der oppe, så kliner vi til å kjøre en... En grunnspill luft. Martine server hun I midten. Ok, så først. Backhand fra Guro, og du hopper inn, spiller Anniken I midten. Greit. Hei, kom da! Oi! Laver de her gode genbrud, Trine Pedersen.
første beslutning i Horsø. Det er godt nok ikke tit, vi ser det, så... Det var et lille bitte. Beslutning i Horsø. Det er godt nok ikke tit, vi ser det, så... Ja, han må ikke drible. Ej, var det godt spil. Ja, det er et virkelig godt spil.
Thank you.
tæt på! Thank you.
Seks line. Ja. Vil du ha linja der, eller vil du ha linja der? Seks line vanlig. Vanlig, vil du ha linja der? Ja. Ja. Du ligger venstre. Jeg ligger der. Du ligger venstre på oppstarten. Ja. Greit. Så gjør vi den, og så utfordrer vi bra timing inn, og så går du all in inn. Ja. Greit, og så ligger Anniken Breit der. Du ligger Anniken Breit der, så du med, så du med som spillepunkt der. Ja, ja, ja. Så da kan du utfordre der. Nummer to. Ja. Flensburg, Mia, backhand. Ja, til Susanne. Ja. Greit, Susanne med. Gutt! Hvor du? Flensburg, Mia med backhand her. Ja. Kommer du 1-2. Bakover. Nå har du et marginale, de innspillet, de skal søke mye linje. Vi må jobbe litt hardere. Vi må jobbe sammen. Ja. Jobbe litt hardere. Hei, alle sammen. Hei, der. De der marginene skal vi slåss tilbake. Nå er det kvarter igjen. Kom igjen. Kom igjen. Oi! Skjønner du? Ja.
Thank you.
Vi har fire sekunder. Det går jo spiller det samme igen, men I skal bare være klar på tiden. Kom. 4 sekunder er lang tid, for vi har bolden her. Men det vil sige, vi spiller bare her, så løber man ned. Løjs kommer på sin vurdering her. Det kan godt være, der er noget derude. Kan være noget her, ellers over til Tonje. Hvis det ikke der er noget, stopper vi op, og så sætter vi bare et godt spil, hvor vi spiller 5 ture og åbner op og spiller ud, for det er ligesom vi gjorde det seneste her. Vi kæmper for Odense! Og vi er i dag 2176 år. Kom igen, så får vi jo bænder lidt tøffere. Kom igen!
Der er en god tid. Vi har sådan 27 sekunder. Ja, jeg ved, hvad du skal. Prøv at hør godt efter. Det, der bliver vigtigt, det er, at vi får brugt tiden fornuftigt. Er med på det? Så må man lige tage en fløj med rundt på krydset, hvis det er det. Hør. Så nu her spiller lige et par gange rundt igen. Sætter vi bare det samme spil, rundgangsspillet her. Løjes kommer på. Løjes kommer på her. Se, hvad du kan finde. Spiller den over til Tonje. Spiller vi det som Viborg, Løjs, trækker bare bredt på, så kommer Viborg, så kommer vi på det, og så eksekverer vi. Vi skal have en god afslutning, så nu er vi alle sammen retur. Vi kæmper for Odense! Der nå, det er 10 sekunder igjen. Jeg tror de kommer til å ligge lavt. Elli, det er så høyt der borte. Vi kjører 2A mot Elli, og du går all inn for skuddet. Midt gjør det hele merket. Ja, men det er... Ja, men det er... Elli må ta av med Olvaksen. Skal jeg komme lyftet til? Nei, rekker kanskje ikke det. Hva skal vi kjøre? Men, da kjører vi... Ja, jeg kan komme lyftet til. Hvis de løfter. Hæ? Ja, vi springer, og så går du og kommer i luften, sier jeg. Da må du bare kjapp, kjapp, Elli. Litt kjapp. Ja, thank you.
Har besøg af trænerteamet og alle